Yo, what's up? I kender mig sikkert fra Team Pjuske. Så mand, Så... Patty, A-Smog og rummet er på bakken. Ja, Vi gad ikke have gym, jo. Nej, ikke i dag. Han kunne ikke i dag. Så nu gør vi det alene. Hanging out playing games. Didn't ever think it would get this hard. Time's running out, and so much at stake. Everything riding on the turn of a car. Okay, har nogen af jer nogensinde ordineret en biografsal? Nej. Nej, men har haft lyst til det. Nej, men jeg har også haft lyst til det. Nej, slet ikke. Jeg er min nye pige. Du skal tage og fiske dine nettænder. Fordi dagens bager den jeg ender. Jeg hader fodret dig. Velkommen til min solokanal. Det er det Pjuske, min solokanal. Jeg vil bare prøve noget nyt. Prøve at gå den her vej, ikke? Se, hvor den her kanal kan føre mig hen, ikke? Så ja, det bliver spændende. Er der stadigvæk en video på sin Pjuske? Det er da bare en kanaltrailer. Jeg tænker, jeg endelig skulle lave sådan en ordentlig. Og den her bliver fast. Den her bliver fast. Det er det, vi prøver på nu. Hvad vi laver her er challenges, vlogs, smukke og shorts. Hver gang vi rammer et vis antal abonnenter, ikke, så skal jeg nok gå live, ikke? Men det er få gange fandme, ikke? Det er få gange. Det er få. Rolig nu. Og jo flere subs der får, jo længere tid går der at holde en livestream på den her. Nå, ikke så meget det. Husk at like og subscribe. Og så ses vi i min næste video. Husk at tjekke kanalen ud, fam. Det er hemmeligt.